Her har vi en borger, der er immobil, og her er nogle tips til forebyggelse af mave-tarmproblemer. Kan man behandle med Laxentia, eller man er nødt til at fjerne afføringsmålen manuelt. Mor! Lige hvis du filmer min fod, så skal min sok lige være oven. Her er... Nej, prøv lige der er meget, der skal klippes ud af det her. Ja. Yeah.